Hi. So, yeah, I stadig ikke her på live lesson. Hej med dig, Ed. Hej, og du har lige lært ordet på engelsk, fordi vi har lige lært at lære lige ved at lære dyr på engelsk. Og det her, det hedder en goat, som du godt kan huske fra Dr. Seuss, hvor der var mange geder i et skib. Så vi har set, det var a goat in the boat. Ligesom der var en kat med hatten på. Cat in the hat. And a goat in the boat. Men faktisk, jeg er lige forbi her, ikke fordi vi har læst Dr. Seuss de sidste dage. Jeg er forbi, fordi vi var inde i zoologisk have i fredags. Da vi kiggede på gedderne, det gav mig til at tænke om det her legeplads. Og jeg kommer til at vise dig rundt lidt. Vi har været her før, men det er en legeplads, også med dyr. Og så her er mange goats, at man kan også kigge på. Det er ikke smukt. Så jeg tænkte, jeg skal vise dig lidt rundt. Og jeg kom forbi til at se, hvordan det var med dyr lige nu. Hvis man kan komme ind, eller bare kigge, og hvor mange folk der er generelt på legepladsen, så fik jeg en overblik. Og det er sjovt, fordi vi kan sikkert komme forbi. Og lige nu kan man ikke gå ind til dyr, men man kan godt se dem. Og det er rigtig sjovt ting her også på legeplads. Men har du set den her? Den her for mig var i hvert fald en lille overraskelse. Den her, hvem er det, som ligger under træerne? Ej, det er en stor kæmpe. Ej, det er sikkert en kæmpe. Og hvad har han til at spise? Hvad spiser han så? Kan du sige? Han spiser børnesødt. For sjovt, hey? Jeg vidste overhovedet ikke at kæmpe, i hvert fald den her kæmpe, kan godt lide at spise børnesøs. Og fordi du var så interesseret også i syvende, da vi var inde i Frederiksberg Have, jeg tænkte, vi skal også komme forbi legepladsen. Så du kan møde kæmpen, som elsker at spise børnesøs. Ej, hvor sjovt, ikke? Så jeg synes, det er et rigtig dejligt sted, og jeg var glad at se, at i hvert fald dyrene er her og ud, og man kan se dem. Og hvis man kommer helt tæt på dem, man kan mærke på dem. Til sidst kommer vi til at se nogle ponier, som står derovre, og ponier, det er rigtig smukt, og så kan man ind til dem. Legepladsen, som du kan se, er helt stor. Det er bare stadig her, hvor der er dyr. Og helt derovre, jeg har vist dig gynge allerede, og der er rutsjebane, og der er så mange ting. Det er faktisk en helt stor slot, også med en dragerutsjebane. Lyder det spændende, at man kan komme til en dragerutsjebane? Ej. Så, der er mange ting her, jeg vil gerne vise dig, og du har jo set det før. Så det er ikke noget helt nyt, men jeg synes, det er noget helt spændende. Og vi skal forbi og se legepladsen. Så, jeg kom forbi bare til at tjekke selv, hvordan det var, og hvordan vi har det med dyr. Og selvfølgelig er det hunds, som du kender godt. Du har set jo mange hunds i dit liv. Og det er jo smuk. Men den, jeg vil særlig vise dig lige nu, det var ponierne. Og lige nu kan man ikke ride på ponierne. Man kan bare kigge på dem. Men måske, om min mono lader lidt mere, kan man gå rundt og ride også på de her Shetlands ponier. Og jeg kan se, hvor smukt det er. Jeg synes, den her ligner en indjørning. Så. Jeg glæder mig til at komme forbi. Jeg synes, at alle ting her, det går godt.
Man kan se dyr, man kan lege på legepladsen. Og det er rigtig sjovt. Og så er det folk. Ikke alt for mange, men så er det folk. Så vi kan også finde nogle legekammerater her. Hey? Jeg kan godt tænke mig, at måske din ven Chloe har lyst til at komme forbi. Så det er også en ting, vi kan tilbyde hende. Men den kommer vi sammen til at snakke om. Hey? At få en beslutning og hvilke aktiviteter, du kan allerbedst lide at lave med Chloe. Og Kaja, hun sikkert vil være glad for den dag der. Ved vi godt allerede. Så, en dejlig datter. Jeg var glad at komme forbi og tænke om dig. Forbedret ting til os. Og forbedret ting til os og Kaja. Jeg håber måske også Chloe. Men som sagt, det er en ting, at vi kan beslutte os sammen, dig og mig. Jeg viser dig bare det store område, hvor legeplads fortsatte. Og med stor glæd, jeg er ventet til at komme her snart med dig, min pige. Jeg ønsker dig en helt dejligt